Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der laver jeg endnu en vlog, og som I nok kan fornemme, så laver jeg ikke rigtig så meget andet end vlogs. I dag der er det lørdag, og klokken er lige nu 1. Jeg har stået lidt sent op, og så har jeg bare været i bad. Super kedeligt. Det første, jeg lige skal gøre, det er, at jeg skal finde noget tøj, jeg skal på i dag, og så skal jeg rydde op mit værelse, fordi det er simpelthen så rodet. Okay, nu står jeg lige helt hernede, og det er simpelthen fordi, jeg skal finde noget tøj, og jeg har altid tøjkrise. Som I kan se, så giver det ikke rigtig mening, at jeg har tøjkrise, når jeg har så fucking meget tøj. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg føler altid, at jeg mangler et eller andet. Så det, jeg plejer at gøre, det er, at jeg tager alt ud. Det lyder virkelig dumt, men jeg tager alle mine bukser ud, for så finder jeg, hvilket jeg skal på. Fuck, hvor er de fucking grimme. Okay, jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet ud af, hvad jeg vil på, fordi det er det fandme stress. Okay, nu har jeg taget noget tøj på, og jeg er overhovedet ikke tilfreds. Men lige nu har jeg bare en Zara-top på, så har jeg min Ganni jeans på, og så har jeg bamsestøvler på, så det er super boring. Men nu der vil jeg lige rydde lidt op på mit værelse, fordi jeg har ruder altså ekstremt meget. Det her det er også fair nok, men det her ruder, og det der ruder, og så er der en papkasse der. Det skal vi lige ordne, så det gør jeg nu. Nu står jeg lige nede i køkkenet, og jeg har faktisk allerede taget jakke på, men det er kun fordi, jeg fryser. Men om en times tid, der skal jeg mødes med Filippa, og så tager vi ind til byen, fordi vi skal købe en gave til vores veninde Anna. Senere skal jeg være sammen med nogle piger, tror jeg. Men den her video er faktisk også sponsoreret og betalt af appen Molly. Okay, jeg hopper lige ind her for at fortælle lidt nærmere om, hvad appen går ud på. Molly er nemlig en app, man downloader fra App Store, og det kan du altså gøre på din iPhone og din computer på Chrome eller Safari. Jeg vil nærmest gå så langt at sige, at det ikke giver mening, hvis man ikke har appen, fordi den er jo helt gratis. Og den hjælper dig bare med at finde rabatkoder, så du kan spare nogle penge. Og det er sådan, at du har downloadet appen, så følger der sådan en guide med til, hvordan du får appen til at komme op og køre. Jeg kommer lige til at vise jer på min computer, sådan, hvordan det virker, når man handler over nettet. Okay, som I kan se, så er vi inde på Safari nu. Og hvis vi lige prøver at søge på Naked for eksempel, så vil vi allerede her kunne se, at Molly altså kan skaffe os rabat inde på NAKD. Så her kan I se, at jeg har trykket ind på hjemmesiden. Og herude popper der sådan et lille Molly-mærke op, hvor man kan se, hvilke rabatter den kan skaffe. Og her er der til 20% rabat, så kan du se, hvor mange stjerner NAKD har fået fra Trustpilot, så du kan altså føle dig sikker, når du sådan handler med Molly. Så hvis vi lige lader som om, at vi køber noget, og så kan man enten få Molly til selv at tjekke rabatkoder, og så vil den tage den rabatkode, der skaffer dig mest rabat. Og ellers så kan du altså bare trykke på en af de her rabatkoder selv, og kopiere den ind i feltet her. Og som I kan se her, så er jeg blevet sparet for 20%, hvilket jo er mega smart. Det er super smart, at den kan hjælpe en med at spare så mange penge ved bare at downloade en app. Okay, Filippa hun har sagt, at hun er klar her lige om lidt. Så imens jeg lige venter på, at hun er helt klar, så kan I lige få mit endelige outfit of the day. Okay, så jeg har valgt at beholde mine Ganni jeans på og mine bamsestøvler. Så har jeg taget den her striktrøje på fra NAKD. Taget den her jakke på, som også er fra NAKD. Og min hue er fra Zara. Og så har jeg min Balenciaga-taske på fra Luxury by Who. Jeg er tilbage igen. Det er lige mig, der vlogger, fordi fuck, hvor er jeg grim. Fordi Esther, hun skider ikke i offentligheden. Hun synes, det er pinligt. Yes, at vi det går er mega her. Pinligt, for der er rigtig mange, der står det. Ja, I må faktisk godt lige have lov til at se. Det er faktisk mega pinligt. Ja. Okay, der er bare ikke så mange lige her. Tænk, du bare gør det. Ja, altså. Sådan er jeg jo bare. Vi skal købe gave til Anna, vores friend. Fordi at hun har fødselsdag i dag, og vi skal fejre hende i morgen. Så hun skal have en lille gave. Det er faktisk lidt ægget. Og så skal vi have noget mad. Mit Esther hun har simpelthen hue på i dag. Vi er stadig i september. Bare jeg synes, det er koldt. Ja, okay. Ja, vi er i september. Du! Så er det. Der fløj lige du så tæt på en tænd. Nej, det kan jeg ikke. Nå, hej. Vi er lige normal, og vi får noget, der er fake sunderly. Hvad hedder de? Sunquick? Ej. Okay. Det blev da jo lidt skrevet, det der. Så videre. Jeg vil gerne finde kondomerne. Nej, Filippa. Fuck, hvor er det, jeg ikke havde sagt. Det hører jeg lige. Har du ikke set den challenge? Nej. Nå. Der var de. De er der. Ja, dem her. Nexus. Okay. Altså, er der hovedet i den her? Jeg synes, vi kan ind her. Det synes jeg er fucking sjovt. Fedt. Ej, det gør vi. Jo, det synes jeg, vi skal gøre. Og så finder noget andet også. Okay. Jo, det er det, vi gør. Det blev måske lidt for meget. Men er den her, altså den kommer hun ikke til at bruge? Jo. Det vil jeg gøre. Nej. Kom. Kan vi se. Hvor er vi henne, Flyve? Hvad hedder Norge? Hobby. Åh oh, nej, no. Vi har bestilt nachos, og så har vi fået lidt lækkert. Det er dippeltøp. Mega hyggeligt, altså. Lige mig, det her sted. Ja. Okay, nu er vi lige på vej hjem, og vi skal ned til Vesterport station. Så kigger jeg på klokken. Så er klokken 4:30. Ej, ærligt, vi er ikke lavet en skid. Altså, tiden flyver bare, når man er i godt selskab. Ja.
Vi var lige inde i den fedeste butik. Hvad hed den? Nej, det ved vi ikke. Nej, det ved vi faktisk desværre ikke. I en lille båd, der gynger. Ja, yeah, yeah. Sidder jeg og synger. Okay. Nu vil jeg lige hente min computer, og så vil jeg sidde og se Nogen ved noget, som er en serie på Discovery Plus. Nu har vi altså navnet på en mand, som har boet ikke ret langt fra gerningsstedet. Ej, Esten, nu er jeg kraftedeme fra. Jeg gider ikke sådan her, min idiot. Ah, var det sjovt. Hvad suger på ham der nu? Nå. Se, hvem jeg har været så heldig at komme hjem til her. Vi venter på Vold, og vi skal have butter chicken. Jamen. Så det er mega hyggeligt, jeg er på date her. Det er ham der. Jeg tror, det er ham der. Så er der fandme mad. Ej, hvor lækker. Bon. Nu vil vi spise. Er det Marina nu? Ej. Fuck, hvor er det sygt. Kom. Hvad er det? Er det shot? Ja. Halvdelen. Shrek shot. Jeg skal lige se, hvordan I står. Det kan I ikke se. Det er altså ikke slemt. Nå, Jørgen! Nu skal vi vi laver lige en thumbnail. Nu skal vi hjem til Eva, og så skal vi bare hygge lidt. Jeg kommer nok ikke. Ej, var jeg rød i hovedet? Ej. Nej, det er der altså ikke i virkeligheden. Esther! Esther, jeg slår ud! Vil det være det? Det er du ikke. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme særlig meget, fordi det er sådan lidt akavet, at jeg filmer hver gang, når vi skal noget. Men det er fordi, jeg filmer hver lørdag. Og ja, der er tit sammen med pigerne. Prøv at se dig. Ses måske, og måske ses vi ikke. Hej. Ej, hej, hej.